hurtigt, ikke? Jeg følte Jamen, godt... det, jeg havde også blevet at fight. Jeg ved bare ikke... No doubt, altså. Jeg ved bare ikke... Jeg synes bare, han burde være død. Og du har ikke rigtig noget til at fjerne curses, fordi det er på det tidspunkt. Altså, ja. Og tit har man lige den level. Og det er også fordi, at jeg havde Culling Strike på min spil, så jeg skal bare på 10%. Ja, Han har været så men der er altså, jeg vil sige, der er ikke meget fejl. Det eneste, der er fejl, er, at du skal bare hoppe tilbage og fylde din potion skin. Ja. Men det har ikke gjort en stor forskel, for det var næsten 100%. Ja, men min instant pot var empty as fuck. Ja, det var virkelig der. Det er der fejl. Det er det eneste. Det er også en rimelig... Det er en balls fejl. Altså, det er balls fejl. Men altså... Det er jeg tit på. 9 ud af 10 gange, der går det jo godt. Altså. 9 ud af 10 gange dør jeg på balls. Okay. YOLO! Got it by Vox Water. Hvad med thought? Jeg kunne ikke logge ud. Jeg døde. Er det rigtigt? Jeg tror helt seriøst, jeg døde.